I dag har jeg Rasmus med, og i dag der skal vi lave en real food versus gummifood challengen. Så den her, den er til at drikke. Og så grønne det til at drikke. Og hvis du ikke kan lide det, så skal du bare putte det her ud i. Og reglerne, det er sådan set, okay, det er, at vi skal, så der kommer 2 tallerkener op, hvor vi ikke kan se, der er enten gummimad, som er slikkeagtig, og så er der enten rigtig mad. Så hvis nu Rasmus der starter, så skal han enten sige, om han vil stadig have sin, eller om han vil bytte med mig. Og så kører vi sådan rundt hele tiden, og så skal vi sige, hvad det smager af. Og så skal vi spise det. Så ja. Okay, så skal vi komme her. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir nu. Okay. Okay, nu er det tid. Så skal du sige, om du vil blive. Okay, jeg tror, jeg bliver. Bliver du? Ja. Skal du så bare tage den op? Is, yes. Rigtig her. Jeg fik is. Jeg fik sådan noget. Kom i. Skal du spise? Okay. Hvad giver du lige? Hvad giver du 10 ud af 10? 7. Skal vi spise det hele? Skal du bare tage et bid? Ja. Jeg giver min en 6'er. Okay, 7. Så. Skal jeg bare kigge? Så er vi tilbage. Skal jeg bare kigge? Okay. Jeg kigger væk skud lige. Okay. Mig? Ja. Jeg vil ikke sige, at vi skal bytte. Okay. Skal vi gøre sådan? Nej, vi gør sådan her. Okay. Skal du tage den op? Ja. Vandmelon. Okay. Jeg spiser den hele, fordi... 3, 2. Den er god. 7 igen. Jeg tror, jeg så giver den 6 igen. Okay, nu får jeg 3 god. Ja. Jeg er klar til at gå ud. Yes. Så er vi tilbage, og så kommer Ella. Hun skal lige være med. Det er det gode. Hej Ella. Sig hej. Okay. Skal vi, okay, så skal jeg kigge væk. Ja. Vil du bytte eller ej? Er du født? Vil du bytte? Den er lidt svær. Hold du håber vi kan få et eller andet. Okay. 3, 2, 1. Nej! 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 Er du klar? Okay. Så er det. Hvad er det? Øl. Det er øl, og jeg fik sådan en agtig gummiøl. Ja. Ja, sådan. 3. Skål! Skål. 3, 2, 1 nu. Det smager ikke noget. Det synes jeg godt. Jeg kan 5'er. Jeg kan godt lide det. 5'er. Okay, det var ikke min favorit. Jeg giver den også en 5'er. Jeg giver den kun en 4. Jeg giver den en 5'er. 4. Det er virkelig dårligt. Okay, så er vi tilbage. Skal vi bare komme i gang? Ja. Væk. Okay. Jeg siger, at vi ikke skal bytte. Nej! Okay. Yes! Oh my god. Ja, tak! Det var kæmpe Vigtigt. Jamen, jeg får det ikke, som er meget uheldigt. Må jeg få en stik? Nej, du skal æde det sådan der. Skal jeg bare æde det sådan? Ja. Okay. Der.
Ej, hvor skønt. Det ser godt ud. Det gør det ikke. Man kan jo skære i det, ikke skær i det. Hvordan? Bare spis det sådan. Skal jeg bare spise det? Ja. Det, jeg tror, der er plastik i det. Du skal det. Der er Det er koldt. smager det godt? Nej, det er iskoldt. Nej, tager jeg bare en bid. Det er godt. Må jeg smage? Ja. Det er klistret. Flyver igen. Det er helt... Prøv at se det her. Okay, det smager vildt godt. Det er ikke godt. Det er godt. Det var skønt, det der. Det smager godt. Ja, du er helt sur. Jeg giver den her 4. En 4. Smagte det godt? Nej. Jeg kan godt lide ægget, det er iskoldt. Det var godt, jeg ikke spejle, jeg kan ikke lide det. Ja, jeg vil godt have den gummibøl. Okay, så er vi tilbage. Så skal jeg kigge væk. Hvad siger du? Først spændt. Jeg tror faktisk, jeg bliver. Bliver du? Ja, du skal. Yes. Den er kold. Er den kold? Ja. Den er vildt. Skal jeg bare spise den her? Ikke den hele. Så kan de ikke få den i deres chance. Okay. Lige. Hvad giver du den? Hvad laver du? Hvad laver du? Jeg ved ikke. Hvad giver du? Jeg giver den en 7. Fluer. Ja. En 7, og jeg giver den en 9. Ja. Det er toppen. Okay, så er vi tilbage. Du skal kigge væk. Så kigger jeg bare ind i planten. Ja. Okay. Jeg siger, at vi ikke skal bytte. Okay. Yes, man. Jeg kan mærke, at min mor er misundelig på mig. En 6. Hvad siger du? 7. Okay, så er vi tilbage. Nu skal jeg kigge væk. Kom bare. Det er byt. Nej. Vil du ikke bytte? 3, 2, 1. Og så får jeg bare alt det gode, synes jeg. Ja, det synes jeg også, men så skal jeg også bare have den gummibøger. Kommer i hovedet. Det er sådan. Ordentlig grå. 9. Wow. Jeg giver den en 8. Det er en god banan. Rigtig god banan. Okay, nu skal jeg også kigge tilbage. Okay. Jeg tror, vi er ude i, at jeg ikke bytter. Okay. Der er det 0. Der var en. Hallo, hvorfor gjorde I det? Okay, nu skal jeg kigge væk. Okay. Jeg tror, jeg bytter. Rip. Yes, man. Den er så sej ud. Kold burger. Må jeg smage bagefter? Ja, ja.
En kold burger. Det er en 6. Den er god. Ikke så god. Det her ost smager Men vildt smag. godt. Er du galt? Der er meget sukker på mig nu. Ja. Hvad bliver den? Okay. Bare smag sukker smager dårligt. Kan nu det her ost smager vildt godt? Det er det, jeg synes, der smager ringest. Hvad giver du den? Jeg giver den 6 og 7. 6,5. 6,5. Den smagte faktisk ikke så godt. Men burgeren. Smagte din burger godt? Så? Ja, fint. 6. Tak fordi I har vist med i den her video. Jeg håber, at vi får Rasmus med igen. Men vi ses og have det godt. Og please subscribe, så er vi glade.